Hej, jeg hedder Julie. Jeg er en meget kreativ person, og jeg elsker at lave smykker. Jeg søger ind på uddannelsen, fordi jeg gerne vil lære nogle teknikker, og jeg vil også gerne lære om businessdelen og om, hvad der skal til for at skabe en virksomhed. Jeg har arbejdet de sidste mange år. Blandt andet har jeg også arbejdet i en smykkeforretning, så jeg er meget klar på at starte en uddannelse nu. Jeg har også lavet en hel masse smykker de sidste mange år, som jeg sælger på kreamesser. Jeg kan bidrage med engagement. Jeg kommer altid med positiv energi. Jeg har nogle sjove idéer. Og så er jeg meget dedikeret og har en høj arbejdsmoral. Jeg vil gerne opnå en bredere forståelse for materiale og sammensætning. Og så vil jeg også gerne blive udrustet til arbejdslivet igennem jeres uddannelse. Jeg vil gerne bruge uddannelsen til at hjælpe med designprocessen i et større firma, og så ellers starte min egen virksomhed.